Nu går vi ud, og nu finder jeg nogle rigtig store naturmennesker. Ja, undskyld. Ja. Kan du lige være med i nogle små videoer her? Det kommer an på. Er den mobil lavet i naturen? Det er æble. Altså et æble. Okay, fint nok. Skal vi gå tættere på kameraet? Ja. Cut det for helvede! Kom med mig, så vi kommer til den hemmelige hule, så vi kan have et interview. Ja. Yes. Ja. Hvad laver du så i den her hule? Hvad har du lyst til at lave? Hvor du kræver. Det godt det nu for helvede! Hvad er så din bedste naturoplevelse? Okay. Godt spørgsmål. Så jeg ligger her, jeg står i min hule, ikke også? Jeg står i min hule. Og jeg skal bare, du ved, lade det komme ud rigtig meget. Og jeg går over, og så kom der også lidt ud af den anden ende. Og jeg var bare sådan der, hvad? Og det var bare så simpelthen så dejligt. Og jeg har jagtet den følelse hele mit liv. Ja, super. Gider du godt cut det lort? Stop! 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 Au! Vi kan komme her nu. Ja, kom. Ja. Skal du ikke slå den her længere ned? Nu beder jeg lige til gurene. Jamen er det. Au, for helvede. Jamen tak. Yeah. Haha. Det er sådan, man pranker her i naturen. Fik du det på video? Ja. Cut det nu. Ja, hvad bruger du så skoven til? Skoven til. Jeg bruger den som et hjem. Jeg bruger den også til at lave naturlige oplevelser, som at gå på toilettet og sove. Så skoven, det kan man vel godt sige mit hjem. Ja. Er du sød bare kom? Det her, det er mit hjem. Eller, altså, ikke ifølge loven. Fordi loven kan ikke lide mig. Men ellers er den rigtig god hjem. Her er mit, kom tættere på. Hvis nu jeg har gjort noget forkert, og jeg har det rigtig skidt med mig selv, så læg her. Det er der, hvor jeg ligger. Og det gør ondt. Må vi se en demonstration? Nu har jeg tøj på, så jeg kan godt prøve. Skal jeg prøve? Ja. Jeg har også lige mit dyre veganer lala-tørklæde lige her. Er du med? Okay, Skal jeg virkelig gøre det for en? jeg synes, du gør det på med ryggen. Virkelig. Ja, Men jeg er naturens mand, så er det bare. Hey. Og det er også bare en rigtig god seng. Man skal bare ikke rykke sig så meget. Det er tricket. Ellers, ja, så gør det faktisk lidt ondt. Men jeg har lært, at hvis man bare tisser på det, så gør det faktisk ikke så ondt mere. Er det ikke rigtigt? Anna, prøv at komme her. Hvad? Og så prøv at røre ved den, og så skal jeg lige tisse på den. Så kan vi se, hvad der sker. Hvad? Prøv ved det her. Ja, jeg har rørt den. Au, ja, Godt. Så skal jeg lige tisse på den. Hvad? Og så ud med hånden så. Ud med hånden så. Okay, det gør hun så ikke. Måske en anden gang. Ja, måske en anden gang. Oh fuck! Det var bare for sjov. Pranked, som vi siger i naturen.
Jeg blev ikke bange. I hvert fald, kan I se det her? Det spiser jeg ikke. Fordi at... Eller jeg mener... se, kig. Sådan noget der kunne jeg finde på at spise. Skal jeg spise det lige nu? Ja, Men jeg har det sådan lidt, at jeg er lidt fyldt nu, så det er en anden dag. Hvis du nu skulle beskrive naturen i 3 ord, hvad skulle det så være for nogen? Lækker, frisk og grøn.